Nu vil vi bevise, at kvadratrod x har differentialkoefficienten, der hedder 1 over 2 kvadratrod x. Og vi tager udgangspunkt i f mærke af x0, som er f af x minus f af x0 divideret med x minus x0. Så i stedet for, at vi har f af x minus f af x0, så indsætter vi kvadratrod x. Så der kommer til at stå kvadratrod x minus kvadratrod x0. Det der så sker nu, det er, at vi skal ned og falde den her, og x minus x0, det er det samme som kvadratrod x, eller kvadratroden af x i anden, minus kvadratroden af x0 i anden. Og derfor kan vi så bruge regnereglen, at a i anden minus b i anden er det samme som a plus b gange a minus b. Og den bruger vi så nu. Så i stedet for, at der står kvadratrod x i anden minus kvadratrod x0 i anden, så kommer der til at stå, at kvadratrod x i anden minus kvadratrod x0 i anden er det samme som parentes kvadratrod x plus kvadratrod x0 gange med kvadratrod x minus kvadratrod x0. Altså den her regneregel. Ja. Så i stedet for, at der står x minus x0, så indsætter vi, at kvadratrod x plus kvadratrod x0 gange med kvadratrod x minus kvadratrod x0. Og nu forkortes det her led her op. Nej. Det her led herop, det går ud med det her led hernede. Så vi har faktisk kun kvadratrod x plus kvadratrod x0 tilbage. Så det der kommer til at stå, det er, at limes, når x går mod x0, er lig med 1 over kvadratrod x plus kvadratrod x0. Og til sidst så tager vi så grænseværdien, hvor kvadratrod x går mod kvadratrod x0, når x går mod x0, fordi at kvadratrodsfunktionen er kontinuer, og det vil sige, at så bliver det lige med 1 over 2 kvadratrod x0. Ja, og derved har vi bevist, at vores differential